Den her vlog bliver simpelthen startet klokken 5 om eftermiddagen og i en helt anden setting end de 2 andre vlogs, jeg har postet. Men det er simpelthen fordi, at mig og pigerne er taget på en weekendtur til Uluwatu. Det har vi egentlig bare gjort, fordi vi lige trængte til at komme lidt væk fra hverdagen i Canggu, og så har vi lidt forskellige planer hernede i løbet af weekenden. Vi skal nemlig være her i den her villa fra fredag til søndag, og så skal jeg være sammen med Kiana i en anden villa indtil mandag, og så tager jeg tilbage til Canggu. Men som sagt, det er klokken 5, og jeg er næsten lige kommet herned. De andre piger har været her nogle timer, men jeg havde lige noget arbejde i Canggu, som jeg ikke kunne tage afsted fra. Så det har jeg lige fået klaret, og nu er vi så alle sammen samlet hernede. Vi hoppede i poolen med det samme, jeg kom, fordi efter sådan en 1,5 times køretur, hvor man er sådan godt og grundigt beskidt og træt, og ja, jeg trængte bare lige til en tur i poolen og har også lige været i bad, og nu har jeg hoppet i joggingbukserne, og planen er faktisk nu, at selvom vi jo er på weekendtur, så har jeg noget arbejde. Jeg har et møde her fra 17:30 til 19, som jeg ikke kan gå glip af. Så jeg vil lige få indrettet et lille kontor her, og så vil jeg lige tage det her møde, og så er planen faktisk bare, at i aften, der skal vi ud og spise noget mad og hygge os, tror jeg, og så ikke noget fancy, men simpelthen bare lige komme lidt ud og lige hygge os lidt. Jeg kender hende ikke. Så er vi klar. Vi skal op og træne, og de andre piger de har kørt, fordi de skal på hold. Men vi skal bare styrketræne. Så nu tager vi bamboo. Altså, hvordan gør hun det her? Nu har vi været til træning, og nu skal vi have noget morgenmad, og vi har taget på noget, der hedder Cashew Tree. Så det bliver lækkert. Jeg er så sulten. Nu har vi lige været til træning, og nu har vi sat os og skal have noget mad. Jeg er så sulten. Virkelig sulten, men virkelig god træning. Så er der altså detox juices. Ja, fordi her er det sådan en rigtig ø-vibe, 6 stranden. Ja, det. Nu er de kommet hjem og har taget noget af badetøj på, og nu skal vi på stranden. Det er så flot. Skål! Det kan man så lage. Der er til den bedste lyd i verden. Ej, så lækkert. Men også lige den første svår. Jeg har fået et reagensglas. Hedder det ikke det? Lave sådan en Hedder det ikke det? Nej, reagensglas er små, men jeg kan ikke huske, hvad det der hedder. Fysikglas. Ja. Det var sådan en, man lavede forsøg med keramik. Nej, nu har jeg fået bananbrød. Det dufter. Jeg er bange for, at det falder ud. Ser den ikke lækker ud? Det er nok noget af det bedste bananbrød, jeg har set. Så lækker det ud. Så er der 2 forskellige typer. Jeg har fået bananbrød. Kaffe meget foran kameraet. Og Rasmus har fået mixbrød. Den ser faktisk sygt lækker ud. Jeg håber ikke, I hører, hvad jeg siger, men klokken den er nu blevet 5:30, og jeg har lige bestemt mig noget mad. Vi har ændret lidt i vores planer. Hov, skal I egentlig lige se, hvor vi bor. Det her, der hedder Casa Uluwatu, og er en kæmpe anbefaling, hvis du er i Uluwatu. Det ligger sindssygt godt, og der er sådan en virkelig fair pris. Der er sådan 3 værelser, og vi er 5 piger, så det er helt perfekt. Vi skulle faktisk have været omme ved nogle venner, og sådan holde lidt pre her om en halv times tid, men vi er sådan helt døde efter stranden, og sådan, ja, mit ansigt er også sådan, jeg har lige været i bad, og sådan trænger lige til at recharge lidt, og lige slappe lidt af. Så nu har jeg bestilt mig noget mad,
Og så tror jeg, det ender med, at vi lige slapper lidt af, og så tager vi til et eller andet dinner-event, og så skal vi så på Sevilla med drengene, vi skulle have været sammen med senere i dag. Det er lige blevet lidt tid senere, og vi har lige siddet og slappet lidt af, og lige fået redigeret lidt content og sådan nogle ting. Nu har vi lige bestilt nogle af de her, vi har bestilt noget whisky sour, fordi at det har vi jo magt med her, hvor vi bor, man kan bestille drinks. Så det har vi gjort, og så er vi ved at gøre os klar. Jeg kører som en samme top som i går, fordi så opfinder som jeg lige nederdel. Så det her er mit outfit, har lige lavet en sleek, og nu vil jeg lige til at gøre lidt ved det her røde ansigt, fordi hold nu op, vi har fået noget sol på stranden i dag, men det var også hele planen. Så det er rigtig dejligt, men jeg skal lige prøve at fikse de her røde kinder her. Så det er i hvert fald planen, og så har vi først ændret planer som sagt til, at vi tager over på Tabu, som er en restaurant, hvor vi skal til sådan et girl-event med noget gratis mad og drinks og noget. Så ja, den her weekend den står faktisk på hygge og tage en del ud, og det gør vi ikke så normalt så meget overhovedet, men vi er på weekendtur, og vi holder weekend, og vi hygger os, og det må man også godt. Skål! Hallo! Er vi klar? Ja, vi har stadig tøjkris. Jeg synes, det ser godt ud. Vi er så på vej videre fra den ene vest til den anden. Det begynder at regne. Men det her, det er vores nye outfit. Og Rasmus holder min høje sko, fordi jeg kan ikke både køre scooter og have høje hæle på. Det er en multitasking-evne, som jeg ikke har. Godmorgen. I dag det er det søndag, og klokken den er 8:30, og jeg har været vågen i en god times tid, og det er typisk mig, for jeg tror, vi gik måske i seng omkring klokken 2, halv 3 i går, og alligevel så vågnede jeg klokken 7:30. Så det betyder, at jeg har lavet mig en kaffe nu, og så vil jeg lige sidde her og lige kigge min kamera lige igennem. Tror jeg måske lige får kigget på lidt arbejde, lidt redigering. Egentlig bare sådan lige have sådan en rolig morgen og lige hygge mig lidt, inden vi har en dag med en masse dejlige planer igen i dag. Dog ikke mere going out, nu har vi fået nok, tror jeg. Nu vil jeg i hvert fald lige drikke min kaffe og bare lige sidde her og hygge mig, og så vågner de andre piger nok på et eller andet tidspunkt. Kig hvem der skal lave kaffe nummer 2 i dag. Nej. Først en lille holdning jeg har, det er, at hvis jeg kan tage til Uluwatu og hygge mig hele weekenden, og tage ud om aftenen og alt muligt uden at det skal være, hvor vi sådan, drikker helt vildt og en hel masse. Men så skal jeg også kunne stå tidligt op, og det gør jeg. Og jeg skal også udnytte min tid, som jeg så har til at arbejde. Fordi der er ikke så mange timer, når vi så hygger os her, og det skal der også være plads til. Men jeg har stadigvæk en masse arbejde, der skal laves. Så bare fordi, at jeg tager til Uluwatu og hygger hele weekenden, så betyder det altså ikke, at jeg ikke laver noget. Jeg elsker, at den her villa, den har en kaffemaskine. Det har jeg også hjemme, den har jo lejet. Den var der bare. Og mega sødt, de havde købt kapsler til os. Klokken den er blevet 11, og vi har brugt de sidste par timer på bare lige at sidde og hygge og snakke og være lidt produktiv og bare lige sådan, ja, være her. Nu er planen, at jeg skal pakke, fordi vi skulle faktisk være tjekket ud klokken 11, og det er ikke sket. Jeg går lige i gang med at pakke nu, og så tror jeg lige, planen er, at vi tager hen og får noget morgenmad, og så skal vi på stranden, og det virker til, at solen er på vej frem. Den har været lidt væk. Det begyndte jo at regne i går aftes. Ej, så lækkert. Okay. Vi er ved at købe seronger. Jeg har lige købt denne her, og pigerne er også ved at købe. Sådan en her koster seriøst 100.000, og det er sådan noget 40 danske kroner. De er bare ret cute, sådan rigtige beach vibes. Nu er vi på vej op på stranden igen, det var virkelig dejligt. Nu skal vi lige op ad den her bjergbestigning. Og så kommer Ras og henter os. Yay! Så er vi kommet hjem fra stranden, og Ras hun hentede mig lige. Nu skal vi bare lige have vores ting. Vi har jo pakket, men de har stået i villaen, fik vi lov til. Så nu henter vi dem lige, og så skal vi køre over til Kiana i den nye villa, hvor vi så skal være til i morgen. Welcome to my crib. Yay! Ej, det er så flot. Ja, velbekomme. Hej.
sød. Hej, ven. Og jeg savner min hund, når jeg ser sådan en her. Nu skal vi hjem. Hej. Vi har hentet en iskappe til mig, nu skal vi hjem. Og så skal vi arbejde lidt, tror jeg, fordi jeg har virkelig slækket de sidste par dage. Men det er også okay nogle gange. Nogle gange må man gerne hygge sig. Det er... Yay! What is life? Jeg føler slet ikke, det er december. Jeg kan ikke forstå, at det er den 7. december i dag, ved du godt det? Der er gået en uge af december. Jeg føler, at det har været september lige nu. Jeg føler, det er april. Ja! Nu skal vi skære den åben. Skære den åben? Ej! I Robinson. Det passer også med, at du lige har siddet og set Robinson. Nej. Det er vores aftensmad, vi lige har fanget. Det er i stedet for cinnamon, så tager vi bare kokosnød, fordi vi er nogle sunde, healthy girls. Vi søger stadigvæk med det efter det der mad, vi spiste sådan noget klokken 5. Så nu har vi bestilt kanelsnegle til aftensmad. Det kan også noget klokken, den er sådan noget 8:30, og pigerne er kommet. Ja, så hyggeligt. Clara, hun spiser burger. God burger. Og vi andre, vi skal have kanelsnegle. Ej, Clara, hun skal også have kanelsnegle bagefter. Ja. Det synes jeg. Kalorier. Det smager lidt for godt. Klokken er blevet 9:30, og vi har faktisk bare siddet og hygget og snakket og lavet lidt sådan småt arbejde alle sammen, for at kigge på noget content. Og jeg har fået overført en hel masse klip til min computer, fordi I ved, læringspladsproblemer, så det kan ikke være på min telefon. Det er stadigvæk mit største problem. Og jeg har fundet ud af, at jeg skal købe mig en harddisk, så det skal jeg lige have fikset, men nu tror jeg faktisk bare, at vi vil hoppe i seng. Jeg mangler lige at lave en lille story. Det er jo søndag i dag, så jeg laver sådan en taknemmelighedsstory. Eller bare lige sådan ugens højdepunkter, så det skal de have lavet. Og så tror jeg faktisk bare, at vi vil tidligt i seng. Vi har noget søvn, der skal indhentes efter de her dage, hvor vi har været ude. Så nu vil vi faktisk bare hoppe i seng, og så ses vi igen i morgen. Godnat! Godmorgen! Vi skal på Bamboo og have morgenmad. Eller det bliver nærmest sådan en sen morgenmad tidlig frokost. Ja. Jeg tror, det bliver mit sidste måltid i Ulu. Ja, så skal jeg træne. Skal vi sige farvel? Ja, så skal Kiara træne, og jeg skal hjem og arbejde, og så kører jeg tilbage til Canggu. Nu skal vi op og spise morgenmad. Pigerne, de skal træne. Jeg skal hjem og arbejde, fordi jeg er bagud. Og jeg er ikke bagud, jeg har bare rigtig meget. Så skal vi op og spise, og jeg glæder mig. Wow. Og en palme. Så skal jeg have æg i banana. Det var lige først, da vi gjorde. Lækker! Det regner. Vi kom nu hjem fra Bamboo. Jeg har lige fået redigeret lidt, og nu har jeg lige fået pakket alle mine ting. Og det endelig stoppet med at regne, det er blevet godt vejr igen. Så jeg har lige skiftet tilbage til shorts. Og nu vil jeg lige lave mig en flætning her og lige gøre mig klar til, at jeg skal køre tilbage til Canggu. Alle mine ting er pakket og klar, så det er faktisk bare lige mig, der mangler at blive klar. Nu er jeg i hvert fald klar til at køre. Det her er mit kørefit. Hvad siger vi? Det er faktisk fuldt Sarah. Toppen af Sarah, jeg lever i dem her hernede. Bukserne eller shortsene også fra Sarah. Nu er jeg lige forpakket det sidste sammen, og så vil jeg køre tilbage mod Canggu. Klokken er blevet en del tid senere, den er blevet faktisk lidt i 6, og jeg kom tilbage her i Canggu omkring klokken 1:30-agtigt, og det var en lang køretur. Jeg siger, at jeg var træt bagefter. Jeg har faktisk været så træt, så jeg har ikke været andre steder end lige her, siden jeg kom hjem. Jeg har fået spist noget frokost, jeg har fået arbejdet en hel masse. Der er sendt 2 videoer til godkendelse, der er i gang med at redigere en hel masse ting, og jeg har også lige fået set lidt Robinson. Men jeg tænkte faktisk bare, at jeg ville stoppe den her YouTube-video nu, fordi som sagt, jeg er tilbage i Canggu og
har nogle dage her med en hel masse arbejde. Jeg skal virkelig nå en hel masse ting, så jeg tænker faktisk ikke, det er super relevant. Jeg tænkte, at jeg skulle holde den her video til en Ulu-vlog, så det er altså det, jeg har fået de sidste par dage, og håber, I synes, det var hyggeligt at se med. I hvert fald så er jeg super glad for, at du så med, og håber, at du har lyst til at se med i min næste YouTube-video, som bliver en del anderledes end de første par videoer, I har set her, også i et helt nyt land, så det kan I glæde jer til.